Velkommen til præsentation af min bog, Der er intet for uroligt for Danmark. Danmark mellem stormagter og lov ud den 9. april. Jeg vil lige indledningsvis kort sige lidt om bogen og hvorfor jeg har skrevet den, og så derefter så vil jeg give ordet til den tidligere chef for Forsvarets Efterretningstjeneste, generalmajor Jørgen Hjort, som vil sige noget om 9. april og tiden deroppe imod set i et efterretningsmæssigt perspektiv. Og derefter vil den tidligere udenrigsråd og historiker og tidligere chefredaktør for Politikken, Bo Lidegaard, sige noget om 9. april set i diplomatens perspektiv. Hvorfor overhovedet skrive en bog om den 9. april 1940? Der er skrevet rigtig meget om 9. april 1940. De første bøger om 9. april udkom allerede i sommeren 1940. Der er lavet udstillinger, der er lavet film, diskussionen har fyldt rigtig meget, både blandt historikere og i medier. Men besættelsen af Danmark 9. april 1940 er den mest traumatiske begivenhed i den nye Danmarks historie. I vinteren 1940, der troede de fleste danskere selvfølgelig på, at truslen kom sydfra. Og besættelsen 9. april 1940 cementerede selvfølgelig, at Tyskland var arvefjenden. Og de holdt som sagt også Danmark besat i de fem forbandede år. Besættelsen var ikke ret mange timer gammel, før diskussionen begyndte om, hvem der havde ansvaret for de begivenheder, som førte til den næste kampløse overgivelse den 9. april 1940. Og et uomgængeligt aspekt af den her diskussion her har været advarslerne, som den danske regering fik, og hvilken rolle og værdi man skal tillægge de advarsler, som man fik i tiden op mod den 9. april. Og jeg har med den her bog har jeg forsøgt at undersøge det, som vi kalder perceptionen eller trusselsopfattelsen. Hvordan så verdensbilledet ud for de danske beslutningstagere i årene op mod besættelsen 9. april 1940? Og min bog tager for alvor sit afsæt i april-maj 1939, hvor Danmark får et tilbud om en ikke-angrebspakke fra tysk side. Den her ikke-angrebspakke kommer til at spille en central rolle i forhold til den måde, som de danske beslutningstagere opfatter truslen fra sydfra fra tysk side. Siden 1933, efter Hitler kommer til magten, så havde man fra dansk side frygtet et tysk krav om en grænserevision. Det er jo også 100-året for genforeningen i år. Og den grænse, som man fik med genforeningen, var aldrig nogensinde blevet anerkendt fra de tyske regeringers side. Og da Hitler kommer til magten i 1933, så erklærer Hitler ret hurtigt, at alt, hvad der har fulgt med Versailles-traktaten, føler Tyskland sig ikke bundet af. Men med ikke-angrebspakten, som man underskriver den 31. maj 1939, så føler danske beslutningstagere, at de i hvert fald har fået inddrimmet den her trussel om et tysk krav om grænserevision, fordi nu kan tyskerne i hvert fald ikke fremtvinge en grænserevision ved brug af militær magt. Men truslen mod Danmark stiger efter krigsudbruddet i september måned 1939, og efter vinterkrigens udbrud den 30. november 1939, så rykker Danmark centralt ind i stormagternes skudfelt, fordi der kommer meget mere fokus på Norden. Og Danmark bliver så at sige fanget i en skruetvinge mellem et pres fra sovjetisk side og fra tysk side presser, og fra vestmagternes side, fra fransk og britisk side, presser man Danmark. Og man frygter det værste her. Og jeg har med bogen her vist, eller prøver at vise i hvert fald, at Storbritanniens politik med god grund blev opfattet som værende en trussel mod dansk suverænitet. Og det var faktisk briternes plan at åbne en ny front i stormagtsopgøret med Tyskland ved at sende en stor flåde ind i Østersøen for at afskære tyskernes mulighed for at få tilført jernmalm fra Sverige. Og havde briterne gjort en alvor det her, så ville krigen være kommet til Skandinavien tidligere, end den faktisk kom. Men en point i bogen er faktisk også, at det blev i efterkrigsudbruddet, og særligt hen over vinter 1940, så blev det et spørgsmål om liv og død for Danmark i forhold til at få mulighed for at fortsætte handlen over Nordsøen.
Danske skibe, som sejler over Nordsjøen, bliver torpederet. De løber på miner. Og ligesom i dag, så er dansk økonomi, og det var den dengang, en åben økonomi, som er afhængig af handel med omverdenen. Det vil sige, at der bliver også udfordret en stor diplomatisk kamp for at prøve at sikre landets politiske og økonomiske selvstændighed. Det, som man for alvor ser en fare i fra beslutningstagernes side, det er, at man fra vestmagternes side skulle foretage en handling, en krænkelse af dansk eller norsk territorium, som kunne få provokere Hitler til en aktion mod Skandinavien, og som i værste fald ville kunne rive Danmark med i et stormagtsopgør. Og realiteten er i det her spil, det er at faktisk, at den direkte trussel fra tysk side i lang tid kun blev opfattet som sekundær. Den bliver faktisk først meget konkret i april 1940, og særligt fra 4. april 1940, hvor man får de første konkrete efterretninger om, at der formentlig ugen efter vil komme et angreb på Danmark. Hvorfor de danske beslutningstagere vælger at opfatte de her trusler, som de gør, prøver jeg at svare på i bogen her. Og nu vil jeg faktisk give ordet til generalmajor Jørgen Hjort og Bo Lidegaard, og lade dem kommentere på bogen. Og ellers så vil jeg ønske jer god læselyst. Tak. Værsgo, Jørgen. Ordet til. Ja, tak for det, og tak fordi jeg må være med til det, denne diskussion. Og jeg må sige, at når man hører og læser dette skråsikre udsagn fra Stauning og Munch den 8. april om aftenen, sent om aftenen, og som jo også er teksten her på Stens bog, der hedder, der er intet for uroligende for Danmark, det afføder naturligvis straks et spørgsmål, hvor vidste de det fra? Og det er selvfølgelig dermed også indgangen til at tale om det efterretningsmæssige grundlag for deres beslutninger. Og det er det, jeg vil koncentrere mig om, og jeg må indledningsvis sige, at jeg har ikke tidligere specielt studeret de efterretningsmæssige forhold op til den 9. april, men jeg har prøvet at sætte mig ind i det og prøve at gnu og vil give nogle kommentarer, som primært jo er af, skal vi sige, faglig med faglig baggrund i min egen tid som godt 10 år som chef for Forsvars Efterretningstjeneste, så er der jo nogle generelle principper, som man kan anvende også på at analysere den 9. april, eller dagene op til den 9. april. En særlig indfaldsvinkel til at bedømme den efterretningsmæssige situation og grundlaget for beslutningstagerne i dagene op til den 9. april, er et spørgsmål om, som forfatteren til bogen har stillet mig, hvorfor at hærens generalstabschef, general Götz, på dette møde, der afholdes den 6. april, ikke udtaler sig overhovedet, forholder sig fuldstændig tavs, til trods for, at han havde en viden fra sin egen efterretningsorganisation. For at besvare det spørgsmål, så vil jeg gennemgå nogle forskellige, skal vi sige, strukturelle forhold omkring dansk efterretningstjeneste i dagene op til april. Og så vil jeg vende tilbage til og give en mulig forklaring på, hvorfor at general Götz forholdt sig tavs den 6. april. Og derfor er det nok nødvendigt at starte med de efterretningsmæssige rammer, som de så ud i foråret 1940. Der var i princippet to efterretningssøjler eller informationssøjler til rådighed for de politiske beslutningstagere. Der var den diplomatiske søjle, som administreres af Udenrigsministeriet, og så var den militære søjle, som igen var opdelt i to undersøjler, nemlig søværnets og hærens efterretningssektioner i de to værnstabe, altså flådens eller marinens stab og i generalstaben for hærens vedkommende. Det, der også var karakteristisk for de to søjler, og i princippet nærmest tre søjler, var, at der var ingen overordnet koordinationselement til de informationer, man fik gennem den ene eller den anden
For hærens vedkommende var situationen den, at man havde ikke nogen forsvarsattachéer tilknyttet ambassaderne, og man havde igennem 30'erne og mellemkrigstiden, hvor man blev mildest taget udsultet. Staben bestod kun af 4 officerer, og i en lang periode, fra 1926 til 1937, blev det politisk bestemt, at hærens efterretningstjeneste ikke må drive indhentningsvirksomhed eller have agentvirksomhed i Tyskland. Og derfor beskæftigede den danske hærefterretningstjeneste sig primært med kontraefterretningstjeneste i samarbejde med politiet, og det var en opgave, der i høj grad gik ud på at have indsigt i det tyske mindretals forskellige aktioner sammen med nazistiske grupper i området syd for grænsen. Mærkværdigvis skete der det, at man som kontraefterretningstjeneste fik opsporet eller afsløret en række tyske spioner i Danmark. Og dem fik man lov til at retsforfølge og fængsle og udvise, til trods for, at den generelle holdning politisk var, at man måtte ikke på nogen måde foretage aktiviteter, som kunne skabe mistanke eller uro fra Tysklands side imod danske hensigter. Så det er lidt bemærkelsesværdigt, at man i kontraefterretningsmæssige henseende havde man ikke den samme tilbageholdenhed, som man havde med aktiv at etablere efterretningsnet i Tyskland. Som sagt, i 1937 så blev dette forbud mod at operere efterretningsmæssigt i Tyskland ophævet. Det skete i stilhed, og den mand, der fik til opgave at starte et effektivt netværk op i Tyskland, var den daværende ritmester Lunding. Lunding havde nogle forudsætninger for at kunne gøre det. Han var ikke efterretningsmæssigt uddannet, men han havde en fortid som tysk statsborger i det dengang tysk-dominerede eller tysk-besatte Nordslesvig. Han havde deltaget i 1. verdenskrig og var velbekendt med forholdene i Tyskland og for så vidt også i andre Østersølande. Men igen var det naivt at tro, at man i løbet af kort tid kunne etablere noget særligt effektivt efterretningsnetværk. Men han gjorde en hel del tiltag, og noget af det, han benyttede til at bygge det op omkring, det var det tillidsmandsnet, som man havde haft i i Sydslesvig siden 1864 faktisk. Det bestod af dansksindede, som på alle mulige måder prøvede på at bringe informationer op til det danske område, det vil sige dengang nord for Kongeåen. Og det fortsatte også efter 1. verdenskrig, og det var det, som Lunding byggede på. Det er jo bemærkelsesværdigt, at op til 1. verdenskrig og under 1. verdenskrig var dansk efterretningstjeneste særdeles veludbygget og effektivt, men man indhentede fredsdividenden, eller indhøstede fredsdividenden meget hurtigt efter 1. verdenskrigs afslutning, og derfor blev forsvarets eller hærens efterretningstjeneste, og til den grad også søværnets efterretningstjeneste, de blev minimeret, således at de var ganske små stabe, uden særlige store ressourcer af. Godt, efter nu at have hørt, hvad der fandtes af efterretninger til rådighed på beslutningstagerne, og hvordan de blev formidlet til dem, så er det næste spørgsmål, hvordan reagerer de så på dem? Og man kan på overordnet sige, at de diplomatiske indberetninger blev i stor stil ignoreret, bagatelliseret eller nedgjort. Men dog ikke mere end at specielt udenrigsminister Munk ligevel foretog nogle opfølgende
aktioner for at få verificeret eller få bekræftet de efterretninger, han har fået fra sin gesandt. Og han var også omhyggelig med at sørge for, at der blev orienteret på de relevante niveauer og for de relevante personer i systemet. Den 6. april afholdte sig et ministermøde, hvor general Prior og general Gørs for første gang var med og havde muligheden for at kommunikere med ministerne. Men det var her, at de begge generaler forholdt sig tavse. Og det er jo det spørgsmål, som jeg skal prøve på til slut at forklare, eller prøve at give en forklaring på, hvorfor de gjorde, som de gjorde, eller ikke gjorde. En tredje faktor af betydning for efterretningstjenestens virksomhed, det er den politiske dimension. Og en sikkerhedspolitisk og for den sags skyld, også en hvilken som helst anden beslutningstager, kan alt efter deres politiske referenceramme og deres personlighed, der kan de fejlvurdere, ignorere, overvurdere, undervurdere det foreliggende efterretningsgrundlag. Og man må medgive, at de fleste tilfælde er efterretningsgrundlaget ufuldstændigt, og det er heller ikke entydigt. Og derudover så kan altså en beslutningstager også være offer for en manipulering af eksperter og rådgiver med flere. Og i mange tilfælde så træffes de ultimative sikkerhedspolitiske beslutninger baseret på et samspil imellem nogle ganske få personer, og hvor den enkelte aktørs integritet og deres gensidige tillid er afgørende for lødigheden af de trufne beslutninger. Og her må man sige om Munch, han fejlvurderede ikke, og han manipulerede heller ikke efterretningerne. Hvorimod han stort set afviste og ignorerede dem som værende uvæsentlige for hans sikkerhedspolitiske præferencer. Munchs politiske integritet var ubestrideligt til stede under hele forløbet, og hans indflydelse var udslagsgivende for brugen af selv de bedste efterretninger. Så nu kommer jeg til denne detalje. Hvorfor sagde Gørs så ikke noget den 6. april? Og den simple forklaring kan jo være, at han tillagde heller ikke selv efterretningerne nogen betydning, eller han havde af general Prior eller krigsministeriets direktør Stemann af ukendte årsager været pålagt ikke at udtale sig. Men det kan også reflektere, at Gørs vidste, at hærens efterretningstjeneste i mange år på grund af politiske restriktioner og manglende ressourcer ikke har kunnet levere efterretningsmæssige resultater af betydning for den politiske beslutningsproces. Og vejen dertil for hærens efterretningstjeneste var lang og besværlig. Og som tidligere nævnt, såvel i det politiske som i det militære system blev hærens efterretningstjeneste anset for at være et lavstatuselement. Gørs har derfor ikke fundet det passende måske at byde ind med Lundings rapportering. Men Gørs kan også ud fra en realpolitisk vurdering have erkendt, at Munch alene fastsatte den politiske ramme for brug af efterretninger af enhver art, og henset til Munchs kritiske holdning til det militære system i almindelighed, har Gørs vurderet, at fremføre hærens efterretninger vil være uvelkommen og dermed omsonst at insistere på. Endelig, den tids adfærdsnorm for offentlige ansatte har givetvis også præget Gørs. Han kendte sin plads i systemet. Han var ikke hærchef, men chef for generalstaben, og af naturvejen så ville jeg kan bedømme det ikke specielt insisterende eller vedholdende, hvilket også kan forklare hans tilbageholdenhed den 6. april. Alt dette giver jo ikke noget fyldestgørende svar på, hvorfor at Gørs var tavs. Men det kan være nogle af de elementer, der indgår i hans tavshed.
affødt af den rolle og placering, Hærens Efterretningstjeneste havde i datidens system, og den viden, han havde om den lavstatus for efterretningstjenester. Men så kan man altså også undre sig over, hvorfor ingen under dette ministermøde overhovedet stiller spørgsmålet, og hvad ved så Hærens Efterretningstjeneste? Svaret kan jo være, at det var ligegyldigt. Det havde ingen betydning for de politiske beslutningsprocesser, og Hærens repræsentanter ville ikke lade sig ydmyge ved at fremture med deres i øvrigt meget substantielle efterretninger. Alt sammen spekulationer, men det burde de have gjort. Steen Andersen har skrevet en skøn bog om den 9. april 1940. Under titlen, der er intet foruroligende for Danmark. Danmark mellem stormagterne frem mod 9. april 1940. Og det Steen Andersen forsøger i den her bog, det er det vigtigste en historiker kan, og det der gør, at man kan blive ved med at vende tilbage selv til noget, der måske forekommer så velkendt som den 9. april, og stadig skrive en utrolig spændende og aktuel historie. Nemlig dette, at forsøge at genskabe, hvad det var, datidens beslutningstager så og oplevede, hvad det var for en virkelighed, de levede i, og hvad det var, de frygtede, hvordan de vurderede truslen. Og det kan man jo gøre ved at nøje gennemgå de dokumenter, og optegnelser og indberetninger, der findes fra dengang, og dermed forsøge at krybe ind i beslutningstagerne, politikerne, militærfolkene, efterretningsfolkene fra dengang, og se ikke, hvordan vurderer vi i dag, hvordan de optrådte, men hvordan vurderede de den trussel, der byggede sig op mod Danmark. Og det er det, Steen Andersens bog handler om, og det er den opgave, han forløser glimrende, så der bliver en bog, der er enormt spændende, selvom vi jo kender slutningen, og selvom vi, som Steen Andersen også fint redegør for, har diskuteret den beslutning og de beslutninger, der er blevet truffet den morgen lige siden. Og lad mig fremhæve bare tre pointer fra bogen. Der er mange flere, men tre, som hver især illustrerer, hvad det er for en type bog, og hvad det er for en diskussion, Steen Andersen tager fat i her. Det første handler om, hvad det var for en slags krig, Danmark så udspille sig efter krigsudbruddet i september 1939, altså et halvt år forinden. Og det var ikke, som vi i dag jo i den grad opfatter det, en krig mellem det onde og det gode, en krig mod en umenneskelig nazisme og dens forbrydelser. Det var ikke en krig mellem, slet ikke mellem demokratier og diktaturer. Det var en krig mellem europæiske stormagter, hvor Hitler-Tyskland og Stalin-Sovjetunionen stod på den ene side, og Storbritannien og Frankrig på den anden. En slags forlængelseskrig på Første Verdenskrig, som jo netop heller ikke havde været en ideologisk krig, og dermed også en krig, hvor Danmark havde al interesse i ikke at tage stilling, ikke at blive en del af, men at holde sig udenfor neutralt, for ikke at blive tromlet ned under stormagternes indbyrdes rivalisering. Så det er altså næsten det modsatte af den type krig, vi siden har set, og som krigen jo også i nogen grad udviklede sig til, nemlig en krig om selve den europæiske sjæl og selve medmenneskeligheden i Europa. Det blev den, men det var den ikke. En anden pointe, som Steen Andersen udvikler og minder os om, det er den rolle, grænsedragningen spillede for Danmarks opfattelse af truslen fra Tyskland. Man skal hele tiden huske det, som er så svært for os i dag, nemlig at grænsen fra 1920 jo bestemt ikke lå fast i den forstand, at Tyskland aldrig havde anerkendt den. Det var jo det ømme punkt i det dansk-tyske forhold. Det havde det været før 1864, og det var det jo blevet endnu mere efter 1864. Og med
genforeningen i 1920, var der omsider kommet en løsning, Danmark fandt var holdbar og rigtig. Men det var jo en løsning, som i sidste ende var et diktat fra sejrherrene fra 1. verdenskrig. Det var et resultat af Versailles-konferencen, og dermed ligesom Tysklands øvrige grænser, grænser, som Tyskland opfattede som påtvunget, og som de ikke havde anerkendt. Og derfor var det fra dansk synspunkt afgørende vigtigt, at et hvert skridt, der blev taget, tjente til at konsolidere denne grænse frem for det modsatte. Og det var derfor, som Sten Andersen påpeger i bogen, at Per Munch faktisk mente, at tilbuddet om en ikke-angrebspagt mellem Danmark og Tyskland, altså påtvunget ikke-angrebspagt, ikke kun var truende, men også trods alt bidrog en lille smule til at betrygge Danmark om, at Tyskland på en eller anden vis havde anerkendt grænsen, selvom man naturligvis aldrig kunne bruge det argument. Og det tredje perspektiv, jeg vil fremhæve, som Sten Andersen trækker frem, og det er måske i virkeligheden bogens hovedpointe, det er, at den trussel, Danmark så vokse i forårsmånederne op mod den 9. april, det var ikke primært truslen fra syd, men det var truslen om et britisk sømilitært fremstød ned gennem de danske sunde og bælter og ned i Østersøen. Det var et fremstød, som den britiske flådeminister Churchill i høj grad stod bag og promoverede, og som Sten Andersen viser, var meget tæt på at blive virkelig gjort. Og det var jo øvrigt også det fremstød, som den tyske flåde i meget høj grad regnede med. Og man kan jo altid diskutere, hvad der er offensivt og defensivt. Der er ingen tvivl om, at i forhold til Danmark var det, tyskerne gjorde naturligvis offensivt, fordi de besatte et neutralt naboland. Men det, som er pointen her, er, at de danske beslutningstagere var utrolig optaget af, om briterne ville tage skridt, som reelt ville fremprovokere en tysk modaktion. Fordi, set med danske briller, var det den mest sandsynlige udløser af en tysk militær aktion, som man så i øvrigt ikke forestillede sig, ville have noget nær det omfang og den karakter, som angrebet den 9. april endte med at få. Men altså, den danske opmærksomhed var den 9. april meget mere rettet mod, at det var briterne, der ville rokke ved den skrøbelige balance, end at det var tyskerne, der ville gøre det. Og det gjorde selvfølgelig også beslutningstagerne delvist blinde for de signaler, der selvfølgelig var, og som vi har diskuteret i en uendelighed lige siden, om, at faktisk var briterne, faktisk var tyskerne i gang med en meget stor opmarch, og endte jo med at besætte Danmark, så at sige, på vej til Norge, som var det egentlige mål for aktionen, og igen et scenarie og en udvikling, som slet ikke figurerede i den danske analyse af, hvad der kunne ske, slet ikke indgik i den danske trusselvurdering. Og netop fordi sådan nogle trusselvurderinger, som Sten Andersen også meget fint påpeger, er tilbøjelige til at blive statiske og låse os fast i en forhåndsopfattelse af, hvad er det, der kan ske, så kan det gøre en blind for, hvad der faktisk vil ske, og i det her tilfælde, hvad der faktisk skete. Så det er altså bare her, hurtigt resumeret, tre modfortællinger, eller i hvert fald fortællinger, der giver os en anderledes fornemmelse af, hvad var det egentlig, der optog dem, der traf beslutningerne op til den 9. april, som skulle læse og forstå signalerne den 9. april, eller op til den 9. april. Hvad var det, de så, og hvad var det, der optog dem? Og det er altså noget meget andet, når man ser det fra den anden historie, altså for den anden, de skulle gennemleve den, og ikke for den, hvor vi ser den, nemlig den krig, der så udviklede sig, og den situation, det endte med. Sten Andersen påpeger i sin sidste kapitel, det jo selvfølgelige, at den her beslutning og det her forløb jo
umiddelbart blev genstand allerede under krigen for konspirationsteorier, rygter, forlydender og selvfølgelig massiv fordømmelse og opfattelse af et fatalt og ansvarspådragende svigt. Der var alle mulige rygter om, at det var aftalt spil, og udenrigsminister P. Munch havde aftalt det med tyskerne osv. Alt det rammer Sten Andersen, som mange historikere før ham har gjort, en hvid pind igennem. Men han bruger det som anledning til at påpege, at meget få egentlig har gjort sig den umage at forsøge at se, hvordan så det ud med datidens øjne. Og hvorfor var det, at de måtte opfatte situationen sådan, som de gjorde, og i høj grad opfatte truslen som en anden end den, der viste sig at blive tilfældet. Så det er også en bog, der handler om det, vi jo også ved om historien, nemlig, at det er noget, vi kæmper om. Der er ikke en enkelt forklaring. Der er ikke en enkelt udlægning. Det handler jo i virkeligheden om politiske beslutninger, politiske vurderinger, politiske prioriteringer. Og dem er vi uenige om. Det er vi i dag, deler os efter anskuelser. Det var vi også dengang. Og derfor kan vi aldrig lære noget enkelt af historien. Vi kan kun lære, at denne historie, tænker jeg, som noget vigtigt, hvor let det er at blive fanget i sine egne forudfattede meninger, og dermed se det, vi forventer at se, og måske overse det, vi ikke venter, men som faktisk ender med at blive virkelighed, sådan som det skete, da tyskerne angreb tidligere om morgenen, den 9. april 1940. Gud og køb bogen, Gud og læs den, det er en god historie.